Så har vi sat os godt til rette i sofaen på Lille Krusegård. Velkommen til Mit Magasin. I Mit Magasin møder jeg mennesker, der deler deres holdninger og livssyn med mig. Jeg hører om det, der interesserer dem. Om hobbyer, interesse, arbejde og ja, så alt det, som livet også er. Og hej Berit og Lene. Tak fordi vi måtte komme på besøg. Selvfølgelig. I er velkomne. Ja, det er jo en rigtig fin livsstilsbutik, som I to I har fået lavet her. Tak. Og Berit, jeg ved jo, at du har været selvstændig i mange år sammen med din mand i en helt anden branche. Ja. Kunne du ikke prøve at fortælle os lidt om det? Ja. Vi har cykelforretning på Balka, som vi startede i 87. Så det er en hel del år efterhånden. Der er vi så i gang med et generationsskifte nu. Og det fik jo så mig til at tænke, at jeg skulle prøve noget helt andet. Og omgivelserne her på Lille Krusegård, synes jeg ligesom lag op til sådan en butik som det her, som jeg synes manglede på Bornholm. Og så har vi sådan en fælles interesse, Lene og mig, omkring indretning og ja, ruskunst. Mm. Ja. Og I begge to jo fra Sønderjylland, og I er søskende. Ja. Mm. Mm. Og hvad er det præcis, som du glæder dig over at komme og bidrage med her, Lene? Jamen, til dagligt så har jeg et kontorjob, hvor jeg sidder stille altid, og så synes jeg, det er fantastisk at få lov til at være kreativ på min søsters vegne. ja, her kan man udfolde sig på alle mulige sjove måder, som ja, får sin lyst styret. Og mærke sæsonen lidt på en anden måde. Nu sidder vi her lige inden sæsonstart, hvis man kan sige det sådan, selvom I jo har åben her hele året rundt, undtagen januar, men det er andet eller tredje år i gang, er det sådan? Ja, det er. Ja. Mm-hmm. Ja, og du nævnte, at sæsonen jo mærkes på en lidt anden måde her, end det gjorde, da du var aktiv i cykelhandlen. Ja, i cykelforretningen mærker vi jo et enormt pres med mange mennesker hele tiden, som skal have hjælp. Her der går folk jo rundt og kigger og hygger sig, og det er på en lidt anden måde. Ja. Mm-hmm. Men jeg håber selvfølgelig også, at der kommer mange turister her til den her butik. Ja, det er klart. Ja. Og hvad har været det mest særlige for dig og hvad skal man sige, at gå rundt i til daglig? Er det blomsterne, du laver blomsterdekorationer, eller er det sådan, hvad skal man sige, brugskunst? Det er faktisk sammensætningen, og det er også det, som gav mig lysten til at åbne den her butik, fordi jeg synes, der er ligesom, der mangler et eller andet sted, man kunne gå hen og få en færdig pakke, som ikke kun var det ene eller det andet, altså blomster eller chokolade eller en ting, altså hvor man ligesom kunne mixe de her ting, og så på en inspirerende måde. Så det er det, man kan komme og sige, jamen jeg har 500 kroner, og det bliver en barselsgave, og så sætter man noget sammen. Så sætter man nogle ting sammen. Det hjælper stadig om det. Ja. Ja. Så udover kaffe og te, så kan jeg se, at I sælger jo noget bolsje og noget. Vi sælger rom og gin og chokolade fra Kærestrup til nu her til påske og til jul. Men teen og rom og gin, det hørte jeg og forstod, at det kommer lidt fra Sønderjylland. I kender nogen, som laver noget, så I har taget noget med hjemmefra. Ja, det har vi. Ja. Så var der også lidt andet end bornholmsk til bornholmerne. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så kan jeg jo ikke lade være med at lægge mærke til, at I har rigtig meget lækkert til de mindre, hvis man kan sige det sådan. Ja. Og der er jo sådan noget som majlej her. Ja. Som jo sådan både er blevet, hvad skal man sige, det er jo det der æstetiske legetøj, men alligevel. Det er jo legetøj både til store og til små. Ja. Der er jo også voksne, der køber det og har det stående til pynt. Ja. Men det er jo det, der er så fantastisk, det er jo, at man kan jo godt som voksen have det stående som pynt. Når så børnebørnene kommer på besøg, jamen så må de gerne lege med det, fordi det holder til det. Ja. Så, ja. Mm. Og hvordan bliver det modtaget? Nu kan man sige, at det er jo selvfølgelig et mærke, som er ude i hele Danmark, og som, men I har et ret stort sortiment, ikke? Ja, det har vi. Og det har vi, fordi altså, jeg var lidt forsigtig til at starte med, fordi det er jo lidt i den dyre ende, men
det blev jo modtaget med kyshånd, så det har bare eskaleret, og så tager vi jo mere og mere hjem, når folk de efterspørgende. Ja. Og det kan man sige, det går selvfølgelig også godt igen med, at man laver både barselsgaver, eller som jeg kan se, I har pyntet op til påske nu. Det er den højtid, vi nærmer os, og der er jo også lidt fin pynt i deres sortiment, men ellers så har I også alt muligt andet pynt. Kan I ikke prøve at fortælle mig lidt om det? Det er jo meget forskelligt. Hvordan udvælger I præcis, hvad det er for en stil, I gerne vil have ind her? Jamen, det er jo ligesom det, som de leverandører, vi nu har valgt, de udbyder. Og det er selvfølgelig fordi, at vi selv godt kan lide den stil. Eller jeg kan i hvert fald. Så, ja. Mm-hmm. Og hvor finder I inspirationen? Det gør vi hos leverandørerne. Ja. På messer eller? Også på messer, ja. På internettet. Internet, ja. Bag ved dig, Lene, der hænger nogle hæklede dyr. Nu er de ikke strikket, vel? For jeg plejer gerne at brænde dem på. Ja, hæklet. Hvad der er hæklet, hvad der er strikket. Ja. Er det noget, man I selv har lavet? Også? Altså, er der noget, I sådan er gode til at kreere selv? Nej. Okay. Nej. Mm. Lige de der hæklede der, det er noget, der kommer fra Nepal. Ja. Det er kvinder i Nepal, der sidder og laver sådan noget, så det er håndarbejde. Mm. Så det var ikke helt ved siden af, at man godt selv kunne kaste sig ud i sådan et projekt, måske, hvis man havde en flair for det. Mm. Ja. Så der er sat lidt sammen, både af store leverandører og så helt små leverandører. Ja. Mm, det kan man sige. Det og så kan jeg se, at der er også lidt hudpleje her. Ja. Hvordan udvælger man sådan en serie? Altså, når jeg sådan spørger sådan, så er det jo fordi, jeg tænker, hold da op, det må være svært at begrænse sig. Alle de her lækre sager, ikke? Det er meget svært at begrænse sig. Ja. Det er det. Virkelig. Men det er jo igen, altså leverandørerne i den her branche, de har et bredt sortiment. Og det er jo så også en af de store leverandører, der har lige nøjagtigt den her hudplejeserie. Og det er et rent produkt, som er produceret i Danmark. Mm. Og det kan jeg godt lide. Så det er noget, det du udvælger på lige præcis den sammenhæng i hvert fald? Ja, det er det. Mm. Det er det. Det er ikke bare fordi, det skal være i butikken. Det er fordi, at vi selv brænder for det. Mm. Ja. Hvordan bliver de forskellige produkter taget imod, synes I, af bornholmerne her og andre turister? Jamen, det bliver taget godt imod, og det vi hører, at de fortæller, det er, at igen, det er flot sat op alene, og at det er nogle ting, som de ikke ser andre steder på Bornholm. Mm. Så man supplerer hinanden lidt med det udvalg, man nu har i forskellige butikker. Ja. Så her der kan man komme og købe kaffen og teen med hjem, kan man sige, og så købe sig en is, hvis det er det. Ja. Men ellers har I ikke café eller noget? Nej, det har vi ikke. Hvordan med fremtiden? Hvordan ser I fremtiden? Kunne I tænke jer at gøre noget mere ud af kurser eller indretningstips, hjemmesider, eller hvad? Hvad går I sådan noget planlægger? Altså, jeg synes jo, det kunne være rigtig sjovt. Jeg har overhovedet ingen uddannelse inden for noget som helst. Det er ren interesse. Men jeg er jo blevet spurgt, om jeg har lyst. Måske det kan blive til det. Til at lave nogle indretningskurser? Ja. Mm. Og blomsterkurser, der er det så bedre, der må der må stå for dem. Ja. Ja. Der er meget, vi godt kunne tænke os. Ja. Jeg har hørt noget om nogle krukker, der vil komme udenfor. Vi skal gøre lidt mere udendørs. Ja. Ja. Så der bliver lidt. Nu bliver tiden jo til, at man er udendørs, og så skal vi jo også kunne inspirere lidt til haven og til drivhuset. Og sådan nogle ting. Så der vil både komme planter og krydderurt og krukker og sådan nogle ting. Og pynt, brugskunst til udendørs. Til haven også. Ja. Måske lidt havemøbler, bambus, havemøbler. Ja. Så der er i hvert fald også noget nyt på vej. Ja, det er der. Mm. Det er der. Men når vi nu snakker dekorationer, så fik jeg øje på sådan en fin flaske der med lidt pynt indeni, og det synes jeg faktisk var rigtig fint. Er det noget,
som I selv har udviklet? Altså, flasken, den stod jo pludselig på hylden, og så synes jeg jo, den så lidt trist ud. Og så kan jeg jo godt lide at lave de her færdige gavepakker, som folk lige kan snuppe i en håndevending. Mm. Hvor at jeg så lavede den her, sammen med en pakke servietter, eller en lille blomst, eller et eller andet. Ja. Lige nøjagtigt den her, den synes jeg jo, den er så fantastisk. Den kan man jo pynte efter årstiden. Mm. Til jul kan der komme lidt kugler og lidt græn og et rødt lys i. Ja, det er det faktisk meget fint. Mm-hmm. Ja. Og så sælger jeg jo kaffe og te. Nu fandt jeg jo lidt over på hylden. Ikke kaffe, men te. Fra Carstensens tehandel. Ja. Og det er jo, der kommer jo så lidt det her patriotiske op i os med, at det skal være fra Sønderjylland, hvor jeg selv kommer fra. og det er Carstensens tehus. Det er et fantastisk tehus, og de har rigtig mange forskellige tesorter. Ja. Er det også noget, der er blevet taget vel imod herovre? Ja, det må jeg sige. Det har også overrasket mig, ligesom med Majlej. At folk de kender det. Ja. Og bliver positivt overrasket, når de så ser, at det står på hylden. Så vi startede jo bare med et lille sortiment på 5 forskellige sorter, og så lige pludselig, så er der vel 5-6-27 forskellige i dag. Mm. Og jeg tager gerne hjem på opfordring, hvis der er nogen, der kender en te, der ikke er på hylden, så bare sig til, så tager vi det hjem. Men Berit, hvordan kommer man fra at sælge cykler og hvad skal vi sige, tilbehør til cykler, og så til at lave sådan en livsstilsbutik? Udover det var et generationsskifte, der satte det i gang. Hvordan? Jamen, det er jo interessen. Altså, det har altid interesseret mig, og jeg har jo taget de aftenkurser, der har været omkring blomsterbinderi. Har jeg jo taget meget kontorarbejde nede i cykelforretningen, og ikke haft den her kundekontakt. Og det har jeg jo nok på en eller anden vis savnet, men der skulle jo også være nogen, der tog tjenesten på kontoret. Mm. Og det har jeg haft svært ved at slippe. Vi har også snakket om, at vi skulle have nogle andre til det, men det har jeg haft meget svært ved at slippe. Og det har jeg stadigvæk, så det fortsætter jeg med, selvom vi har generationsskifte. Mm. Altså, et er at lave regnskab, et andet er at passe et helt kontor. Fordi der kommer jo rigtig, rigtig meget ind på mail, og der skal svares på, og man skal tage stilling til. Og så selve bogføringen, det er så det, jeg skal tage mig af der nu. Mm. Men her der får jeg udfoldet min kreativitet, og det er jo, jeg føler jo ikke, at jeg er på arbejde. Selvom jeg arbejder hver eneste dag nu, så er det jo fantastisk. Jeg glæder mig hver morgen til, at jeg skal gå herud og gå bare og hygger og nusser. Og elsker, når Lene hun er her, hvor vi så laver lidt om, og der bliver også lidt nyt for mig at se på, når Lene hun går og ændrer på tingene og flytter lidt rundt. Og nogle gange kan det jo godt være de samme produkter, som bare bliver flyttet lidt rundt, og så ser det pludselig helt anderledes ud. Mm-hmm. Mm-hmm. Så man kan sige, at du beholder et tilhørsforhold til cykelbutikken, eller nu er det så familie, der overtager stadigvæk, jo ikke også? Der er der også svigersøn. Så man er i en sammenhæng, selvom du har kastet dig ud på egen færd her i butikken, sammen med Lene dog. Ja. Mm. Og hvad skal man sige, her der har du kundekontakten også, ikke? Ja, det har jeg. Og hvad skal man sige, så er det dig, der står i fronten. Ja. Det er det. Ja. Har du haft noget sådan, der har, hvad skal man sige, været svært ved den her opstart? Altså, hvordan har du troet på de produkter, du har valgt ind, kan man sige, udover at det er noget, du godt selv kunne tænke dig, så kan det jo være svært at, ligesom at gøre en butik ud af noget, ikke? Bare fordi det er ens egen gode idé. Ja, men du ser jo, som om du har ramt noget. Ja, men det er jo også lidt, hvad kunderne efterspørger. Ja. Og der synes jeg jo, at de ser, hvilke produkter der er, og så kommer de jo og spørger, har du ikke også lige det? Og de leverandører, jeg bruger, er kendte leverandører. Mm. Så de ved ofte også fra internettet, hvad det er for nogle produkter, de ellers har. Mm. Og så spørger de jo ind til det, og så tager vi det hjem på bestilling opfordring. Hvordan kom du så til at få fat i
hvad skal man sige, sådan en lille leverandør, som, altså, som dem, som har lavet de her hæklede små figurer der? Det er faktisk en stor leverandør, som har hentet det i, i Nepal. Ja. Ja. Som har været nede og støtte nogle af de små. Ja. Ja. Mm. Er det noget, I tænker meget over, sådan noget med bæredygtighed og arbejdsforhold? Og ja, men, men det er jo... Det er jo svært at lave en butik kun med de ting. Mm. Men altså ja, jeg tænker i hvert fald meget over det. Mm. Jeg kunne høre også, at du også har, eller I også har tænkt meget over de produkter, som vi snakkede om før med hudprodukterne, hvad der er i dem. Ja. Fordi vi lige her i en lille kort pause før fik snakket lidt om, at der dufter rigtig dejligt rent herinde. Ja. Der dufter ikke sådan syntetisk, der dufter dejligt af, af rene blomster og rene duftnoter. Ja. Er det fordi, at produkterne ikke indeholder noget skadeligt, eller hvordan hænger det sammen? Ja, lige Altum-serien derovre, der er jo ikke ftalater, der er ikke parfumer, der er ikke... Og duftene i de produkter kommer fra urter, og de dufter faktisk rigtig godt. Så hvis man har parfumeallergi, så kan man godt tåle det med det alligevel? Ja, det kan man. Ja. Det kan man. Mm. Så alt det, vi kan dufte herinde nu, det er simpelthen de blomster, som I har lavet dekorationer af? Ja, det er blomster. Teen. Teen er jo også meget håndtagende. Ja. Ja, og så havde I noget chokolade også, kunne jeg forstå, ikke? Ja, der står lidt fra Kærestrup på hylderne nu her til påske. Ja. Og så jeg nogle bolcher. Som jeg var lige ved før at tro, var faktisk, det lignede så fint noget, som var lavet i træ, faktisk. Men det var Almuegården. Ja. Ja, og det var også Sønderjysk, ikke? Nej, det er det. Det ligger på Sjælland. Det ligger på Sjælland. De har butik inde i Tivoli. Der er rigtig mange kender inden fra Tivoli. Ja. Ja. I er også meget. I er bredt meget. Det er næsten ikke til at finde ud af. Nej, det har vi. Og det synes jeg, det er så fint, fordi at, de laver også bolcher til anledninger. Når man skal lave de her færdige pakker, barselsgaver, eller til bryllupper, eller til fødselsdage, og til jul har de så også, blandt andet til fødselsdage har de lavet bolcher med små flag, og til barselsgaver med sutter. Og, så jeg synes, det er nemt at bruge i de her pakker. Mm. Altså, jeg har udvalgt dem netop, fordi der er et formål. Ja. Mere end at der skal være et eller andet bolcher. Ja, ja. Yeah. Altså, det er jo igen det her med at kan lave en god gave, hvor der er lidt af det hele. Ja. Er det noget, altså, det synes du selv, der havde manglet herovre, det der med, at man kunne komme ud og få lavet en gavekurv? Er det så der altså, bliver spurgt på, så er det mange, der bruger det? Ja, det er det. Hvert ene gave og sådan nogle ting. Ja. Og så det her mix, altså med brugskunst og få det flettet ind også. Ja. Ja, både det, man kan drikke og spise, og så lidt til at smøre sig ind i og sådan noget der. Ja. Mm. Men Lene, nu hørte jeg lige, at du bliver her et par uger den her gang, og inden du tager hjem, så får du æren af at lave en ny, indretning her. Hvad står der for døren nu? Jamen... Efter påske, altså. Ja, så pakker vi påskepynten væk, og så tror jeg, vi skal finde lidt forår og lidt sommer frem. Måske lidt sommerhusstemning, gør lidt mere ud af den her udendørs, altså folk skal jo ud nu. Så pakker de lidt lys væk, og så lidt mere sommer, sol, strand. Ja. Og forår. Det synes du ikke er svært, altså man kan sige, man har jo den samme kulisse, så jeg tænker, det er vildt det der med, at du kan forny det hver gang. Ja. Altså, jeg har jo rigtig mange vilde, skøre idéer, hvor Beate, hun nogle gange sådan lige dæmper mig en lille smule og siger, ej, det skal vi ikke lige nu, senere eller måske næste år. Har du et bud på det? Jeg vil gerne høre en skør idé, som Beate, hun ikke synes. Det kan være, du bliver moden til det, Beate, hvem ved? Jo, men det gør jeg. Altså, det er ofte, fordi vi er op imod tiden, fordi Lene, hun ikke er her så længe ad gangen. Nå. Men det er hun jo så den her gang. Men jeg tror da også, altså, jeg føler lidt, at hun også går og hygger sig lidt, også når der er kunder, og bare sådan går og nusser lidt. Og, fordi at hvis Lene er her, når vi har lukket,
så går vi i gang med de helt store ting, og så bliver der flyttet rundt på møbler, og så bliver det tidskrævende. Det gør det. Så vi har jo gået herude til klokken langt ude på natten mange gange. Ja. Så. Men måske er det også det, som man som kunde godt kan lide. Jeg var her i julen, og man, der er så meget, man gerne vil kigge på, og man vil rigtig gerne blive her længe. Og det er jo, det er jo dejligt, Lene, at du formår at lave sådan nogle, hvad skal man sige, stillelevens rundt omkring med alle de her skønne ting, som man jo selvfølgelig, det er jo en, som du selv siger, det er jo en del af en livsstil. Det er jo en livsstil, man gerne vil have den her ro og nostalgiske ting, som der jo er med eventyr her i noget af legetøjet. Ja. Så det her stærke, I har sammen med, at I kan supplere hinanden, har I altid haft det? Nej, det har vi ikke. Altså nu er Lene jo 10 år yngre end mig, og jeg flyttede mere eller mindre hjemmefra som 14 år. Jeg tog på efterskole i 3 år, og efter efterskolen tog jeg til Bornholm. Så det er jo, så flyttede Lene til Bornholm, og der blev vi jo til det. Og så flyttede Lene fra Bornholm igen. Og da vi jo har haft forretning, så har vi jo ikke bare kunne rejse, som det passede os at tage på weekend og alt det her. Så. Men det er i hvert fald blevet meget tæt, efter at vi har startet den her butik. Okay. Det er helt sikkert. Så det er en støtte for, altså det er både en støtte og en udvikling, I har sammen i hinanden. Det er det. Der går ikke en dag uden, at vi har kontakt med hinanden. Nej. Og hvordan er det for dig, Lene? Også, du må jo også have lidt kundekontakt, og lidt, du ekspederer vel også, og det er noget andet end at have et kontorjob i hvert fald også for dig? Ja, jeg synes det er rart at have lidt af begge, eller mest kontorjob selvfølgelig, men jeg synes det er rart at komme over og være lidt, snakke med mennesker, og være kreativ i det hele taget. Så at man ikke skal være kreativ til dagligt, det gør måske også, at det er ekstra sjovt, når man så får lov til at være det. Ja. Og du føler aldrig, at du går tør for idéer? Jo, men så sætter man sig lige ned og tænker lidt, eller finder lidt inspiration på nettet, eller så prøver man så bare lidt frem. Kan man det, kan man ikke, og så siger Beat, hvad synes du? Er det sådan her, det skal være? Nej, det skal det ikke. Så må vi lave det om. En af de skøre ideer, Lene, hun fik, det var, at vi skulle have et arrangement. Det var så et forår, hvor jeg også havde åbent til påske. Og så skulle vi lave et arrangement med de her Altum-produkter der, og det skulle være noget med en bruser, der skulle sættes op i butikken. Og det skulle være helt bestemt bruser, og det skulle have en helt bestemt farve. Og det kunne vi bare ikke skaffe. Så det endte jo med, at vi måtte ud og købe et nyt brusehoved, og så måtte vi simpelthen selv patinere det, male det og få det til at se helt korrekt ud. Og der kan man godt tænke, hvorfor, Lene, bruser? Var det sådan, jamen, sådan det er et billede, jeg har i hovedet. Ja. Det skal være præcis sådan der. Ja, at det skulle udstilles på den måde. Det var ikke, fordi der skulle vand i den. Nej. Det var visuelt, det skulle give et bestemt udtryk. Selvfølgelig. Ja. Det var godt, og fandt det. Og det fik en masse opmærksomhed. Det var rigtig godt. Ja. Ja. Er der så noget nyt? Altså nu siger I godt nok krukker til udendørs og havetid og sådan noget, men er der noget herinde i butikken, som I godt kunne tænke jer at gøre det lidt mere i? Altså det kunne måske være puder eller tæp, og nu sidder vi så dejligt her i sofaen. Er der noget, I går tænker over? Ja, men altså puder og tæpper, det er jo også en stor artikel inden for brugskunst. Mm. Så det kommer nok også snigende, det tænker jeg. Ja, men du sagde bambusmøbler, og der står jo noget der, det er måske ikke lige bambus, det er kove. Men det er også den der hyggefølelse. Ja. Så kunne der godt ligge en kat i sofaen, ikke? Jo, det ville hun også rigtig gerne. Nå. Ja. En gårdkat. Ja. Eller to, ikke? Der plejer jeg at lægge katte ude i vindfanget derude. Ja. Ja, det er også populært. Ja. Hvor længe har I haft gården her? Den er jo ret fantastisk. Ja, altså, det er jo virkelig skønt at komme her og kunne høre bækken. Øleå. Ja, det er virkelig fint. Ja. Hvor længe har I boet her? Jamen, vi har boet her i 10 år.
Ja. Ja. Det var også en drøm, der gik i opfyldelse om at komme på landet. Og Hasse havde jo faktisk en drøm om den her gård, for han var helt ung. Så det var jo, det var stort at få lov til at købe den. Ja. Ja. Men ingen dyr? Ingen dyr. Hunde og katte. Ja. Og høns indimellem. Ja. Ikke lige nu. Når ræven tillader det. Eller, sådan nogle er der jo slet ikke. Nej. Så de går jo heldigvis frit derovre. Hønsene, det er jo altid noget, kan man sige. Ja. Ja, jeg har også prøvet engang at have høns, kan I høre, der er blevet sluppet af ræven et andet sted på Sjælland. Sådan er det, ja. Mm. Ja. Men kattene får lov at være her. Det hører jo også lidt med, ikke? Hyggen. Ja. Og stedet her, har I brugt meget, hvad skal man sige, kræfter på at få det lavet om til? Ja, det har vi. Det har vi. Altså, stallen er jo sat i stand. Den trængte til en kærlig hånd, og der er lagt nyt tag på, og støbt nye gulve, og væggene er rettet lidt op, og bindingsværket er blevet forstærket lidt. Og det havde I lige kræfter til også oven i generationsskiftet? Ja. Eller det var så lidt inden, måske? Så, det er jo så nogle år siden, at vi gjorde det. Mm. Ja. Så Hasse, han skal have lidt at lave om vinteren, når der ikke er så meget gang i cykelforretningen. Nå, det sidste. Så. Han kan slet ikke lave jer. Nej, man plejer jo gerne at få det til at falde i hak, det her. Ja. Skal han så være lidt mere med i det her, når nu cykelforretningen bliver overdraget? Nej, det skal han ikke. Altså, han kommer jo nok til at arbejde lige så meget dernede, som han har gjort hele tiden. Ja. Og når han så er hjemme om vinteren, jamen, så kommer han til at være handyman her. Mm. Så man kan sige, at det der med familiebåndet og styrken, det betyder også meget. Ja, det gør det. For jer i forhold til livsstil. Ja. Men vi har jo altid været fælles om de projekter, vi har haft igennem mange år. Og det håber jeg, at vi bliver ved med. Mm. At han også ligesom. Men han finder også interessen i det her. Så. Og synes jo også, det er lidt sjovt og lidt hyggeligt, at der også kommer folk hertil. Mm. Vi synes jo selv, det er et fantastisk sted, og kan godt lide at vise det frem, og glæde os over, at andre synes, at det også er fantastiske omgivelser. Mm. Ja, at man deler det, man har. Ja. Mm. Det er vi også glade for. Det er meget berigende at få lov til at komme og kigge ind her. Ja. Mm. Ja. Jamen altså, jeg glæder mig meget til at se, hvad du får skabt her af forårsting og sager, inden du vender snuden mod Sønderjylland igen. Og så kommer jeg ud og kigger på krukker til foråret. Ja. Tak fordi vi måtte komme.